Hej. Jeg vil prøve at vise jer lidt om, hvordan man kan sætte en aflevering eller en eksamensbesvarelse op i Matematica. Ideen er ikke så meget at fokusere på beregningerne her, men mere med, hvordan man kan strukturere besvarelsen i Matematica, sådan at det er let at finde rundt i, og også at gemme nogle af beregningerne, hvis ikke man ønsker at vise dem frem, og kun tage de ting med ned i besvarelsen, man synes, der er relevant at tage med. Og en af de ting, der kan være en god ting at gøre, det er at give overskrifter med passende niveauer først, fordi så kan Matematica selv klappe underpunkter ud og ind under det. Men lige for at vise, hvordan jeg har skrevet tingene ind her til at starte med, så har jeg indsat noget tekst herop. Det gør jeg ved hjælp af Alt F7, og så kommer der sådan en standard skrift herover. Det kan jeg også få frem ved at sige plus herop og så sige plain text. Så er det den samme tekst, der kommer frem her. Og det er sådan, jeg egentlig har indsat den tekst, der er i opgaven. Så har jeg snydt lidt herop, hvor der står et matematisk udtryk. Det vil jeg også lige prøve at vise, hvordan jeg har fået fat i. Det har egentlig bare været at tage udtrykket, jeg har tastet ind længere nede, som er resultatet af en beregning. Gå herop, så jeg sige insert. Og så siger jeg, at f af x er givet det her. Fordi så kan man få sådan sat det nogenlunde op matematisk, og ja, vi kommer i hvert fald videre med det. Men fra at gå, fra at have sat nogle få tekster ind og vise alle ens beregninger, og så til at komme til, at man kan skjule forskellige ting, så skal vi lige lidt længere med det her. For eksempel vil jeg gerne indsætte en opgavenavn øverst. Det kan være opgave 1, eller hvad det nu skal være. Og den skal være mere dominerende end den her almindelige tekst, der står hernede. Så jeg kan gå herover. Og så gør det herop i stedet for. Så kan jeg sige, nu skal jeg finde den rigtige. Det er format, og så style. Og så kan jeg så skifte den til nogle af dem herover. Og hvad der passer en bedst, det er sådan lidt underordnet, men det kan være en fordel at bruge nogle af de her, der ligger her over den, der hedder tekst. For eksempel section. Fordi så alt, hvad der ligger under den her, ned til den næste section, det kan jeg klappe væk ved at markere den fane, der står herover. Dobbeltklik på den, og så bliver det hele pakket væk under opgavenavn, og så kan folk nå igen. Og jeg kan indsætte den samme med i for mig genvejstasten Alt 4, og så kommer der en ny ind, og så kan jeg have noget mere tekst hernede. Og hvis jeg klapper det her sammen, så klapper jeg nemlig ikke det efterfølgende sammen også. Så det kan jeg gøre for hele opgaven, fordi så kan jeg folde den sammen, når jeg ikke gider se på den, og jeg kan folde den ud, når jeg gerne vil se på den. Tilsvarende kan jeg gøre for opgaveteksten og beregninger og besvarelse, sådan at alle de her punkter, det bliver et punkt, man kan klappe sammen. Så igen, style, så kan jeg så vælge subsection. Nu skal lige se, hvad det var, jeg fik valgt til. Den her, vi prøver lige at se, om vi kan få valgt den her over style, og så til subsection. Og så får den lidt mindre overskrift, men man kan stadigvæk klappe alt, hvad der står under den ud, eller ind og ud, og det kan jeg så gøre igen her for beregninger. Ups. Og der fik jeg så markeret den forkert. Jeg fik kun markeret teksten, jeg fik ikke markeret hele feltet. Så hvis jeg markerer hele feltet, så kan jeg bruge genvejstasten og så få konverteret den til det. Og så mangler jeg den her ned. Så har jeg egentlig fået koblet dem alle sammen, hvis man kan sige det sådan. Og det giver mig nu muligheden for at sige, at beregningerne, dem er jeg ikke interesseret i at vise. Så jeg klikker herover, og så er det hele foldet væk. Så nu kan jeg stadigvæk se opgaveteksten.
Og jeg kan se det, jeg vælger at vise i min besvarelse. Men i det, jeg laver besvarelsen, så kan jeg vælge de ting ud fra beregningen, jeg har lyst til. For eksempel så kan jeg tage plottet af funktionen, og så kan jeg sætte ind hernede. Og jeg kan også tage lidt op fra opgaveteksten her og sætte ind hernede. Og det er bedst, hvis jeg starter i et tekstfelt og så sætter det ind, fordi så sætter også så bevarer det den formatering. Så kan jeg tage beregningerne, lukke ned, og så kan jeg lave lidt forklarende tekst til det her. I opgaven skal vi finde alle ekstrema til funktionen. Og så bla bla bla, det kan også være at finde den afledte. Og så kan det være, at jeg får lyst til at sige, jamen okay, hvordan ser den her afledte så ud? Så det kan jeg indsætte herop, køre en ekstra beregning, og så finder jeg, jamen, så har jeg et nyt resultat, jeg kan køre videre med. Og så må jeg se, om jeg kan få skrevet F. Nej, jeg er 0. Og så kan jeg ellers bare sige, at på den måde findes x til at være 0 eller til at være 1. Så det jeg har opnået nu, det er, at nu har jeg et Mathematica-dokument, hvor jeg har mine beregninger, jeg har min besvarelse, jeg har opgaveteksten, men jeg får ikke vist mine beregninger, og så i besvarelsen, så kan jeg nøjes med at vise, jamen, hvad er det reelt, jeg har gjort, give en overblik over, jamen, jeg har læst opgaven på den og den måde, give en kort beskrivelse af den strategi, jeg bruger for at finde den, og så viser jeg min løsning til sidst. Og i det her tilfælde så også grafisk. Men det er en måde at gå til det på, når man skal sætte ting op i Mathematica, så at man kan bruge de her format og så style og vælge nogle passende overskriftstyper. Og så gør det lettere at folde ting ind og ud, altså med at man kan åbne og lukke undersektioner af sig selv. Det er den måde jeg foretrækker at sætte ting op på i Mathematica.